Konkret kan man uden at gøre vold på sig selv eller materialerne sige, at Nulle Øjgaards billeder er stoflige. Det er de jo. Det er sgu kludeklip. Det er det jo. Hvis man spurgte et barn, hvad det er, kludeklip. Og det kan da dårligt være mere stofligt. Den største tjeneste, man kan gøre kunstneren under besøg i hendes og Ib Spang Olsens dejlige hjem, er utvivlsomt at medbringe et aflagt silkeslips eller smide tøjet og forære hende det til senere brug. Hvis man går lidt dyrt klædt, gør det i den forbindelse ikke noget. Så kommer kludene op i hendes velforsynede hems til senere brug. Stofligt er der deroppe, det er ordet. Og så sker der ejendommeligt, at stoflige er billederne godt nok i den der konkrete forstand, eftersom stoffet jo unægteligt er materialet. Men den stoflighed, hin konkrete stoflighed, den transcenderer fra den ene konkrete stoflighed til en anden og bliver til Balis bjerge, eller til en hyrde og hans dyr i elysiske landskaber, eller den vilde klippekyst på Mallorca, eller eteriske engle på flugt, eller til de danskeste af alle danske landskaber. Stoffet, som er stof, ophæves som sådan, og bliver som sagt til stoflighed af en anden karakter, dementerer, hvad det var, og bliver til materiale, som bliver til noget andet. De klippede eller revne stumper af gamle kjoler og silkerejster, kostymer og gardiner, fastgjort i collageteknik med kastesting, er det grundmateriale, som i den traditionelle billedkunst udgøres af lærred og farve, og som jo også forvandles fra stof til stof. Stof er her hos Nulle Øjgaard malingen, nålen af pensel. Lærredet bygges op på det tomme befæstningsgrundlag, som også er stof. Formaterne i disse kludebilleder er forskellige, som det også fremgår, blot man står her i lokalet, og som alle, der kender til Nulle Øjgaards kunst, vil vide. Fra det store i slaget med jungler og vidtstrakte marker og bjerge, fra himlen helt ned til havet, og med plads til bjergearternes utallige farvenuancer, som gør disse lodrette landskaber midt i lyset, glem ikke det, gør disse landskaber velkendte for blikket, og ikke blot til postulater om land, der har rejst sig i tidernes morgen i vulkanske og andre geologiske processer. Nærpå er det som mindstedelen af bjergearternes karakter. Helt ned i stenenes korn kommer Nulle Øjgaard i sin analyse af motivets inderste væsen, og på afstand udfyldes rummet for ens øje af selve bjergets koloristiske genskin, som netop er i stenens mangfoldighed i farve og hårdhed, i lys og skygge, nedsmeltet materiale i årmillioner, som er vendt og foldet og vendt, og størknet og vendt, og foldet igen i solens lys, i disse utallige af nuancer og variationer over et tema. Det er bjergets hårde, reflekterende stof, som Nulle Øjgaard nåede frem til ved sit stof, der ikke mere har karakter af det bløde eftergivende, men af det pågældende steds stenhårde og størknede bjergearter. Et andet ord, man i mangel af bedre kan bruge på Nulle Øjgaards stoflighed, er tæthed. I de mindre, helt små billeder kommer den så særligt til udtryk, denne tæthed, og bliver udmøntet i vellystige stærke farver i hverdagsfortællingen fra de fjerne steder, som derved for beskueren bliver nære og sært fortrolige. Kvinderne i et balinesisk landskab bevæger sig, som de altid har gjort, standset et kort øjeblik for evigheden i det øjgaardske klip. Her bistår de solidarisk med kunstneren, og hun med dem, med at inddele motivet. Æstetisk har kvinderne anbragt sig smukt i vegetationen og i den sitrende sensuelle hede. Eller Nulle Øjgaard har lånt kvinderne dette øjeblik og anbragt dem. Men det æstetiske går op i den højere enhed, i og med, at de netop er sat der, som er en naturlig del af deres naturlige færden. Det er nemlig også fortællinger om det ægte levede liv, Nulle Øjgaard bestandig leverer. Et andet sted bevæger menneskene sig som en livslinje fra himlen, ikke ned, men op på fast grund, utvivlsomt set i det øjeblik, de vandrende bevæger sig fra det lave skydække i dalens mørke op i bjergets tindrende lys. De stiger op efter til himmels, ikke ser der englene som antydet, også optager plads i dette billedunivers, at de så helt igennem særpræget, som man ikke kender fra nogen anden. Og dyrene, okserne, hjorten og alle de andre er nærværende som vigtige signaler. Nej, ikke signaler, tegn i skaberværket. Få landskaber uden dyr. Ofte er dette en betingelse for motivet, at der et eller andet sted inden for rammen, om end ikke dominerende, findes animalsk eller menneskeligt liv.
mennesker og dyr sammen i et bevægelsesmæssigt mønster, og her er rytmebegrebet nødvendigt at ty til, udgør næsten et credo i den billedverden, hvis rigdom først rigtig går op for en ved det gentagne gensyn. Det levede liv kan for Nulle Øjgaard også være de nu flere gange nævnte engle. Hvem er de der engle? Sover de på ryggen eller hvad? Hvad køn har de egentlig? Og hvordan gør de, hvis de gør det? Lægger de vingerne imens? Og hvad snakker de om indbyrdes? Og drikker de mundvin med krop og skuldre og næse? Dertil kommer en almindelig uforbederlig og ugudelig afvisning af det overjordiske. Det er ikke med i bagagen. Men hos Nulle Øjgaard kommer selv den forhærdede hedning til kort og må acceptere eksistensen af det uforklarlige, af den art og af den ånd, som er så nært forbundet med kunstneren. Disse engle, som jævnt hen gæster billederne, er blot en forlængelse af den natur, som billederne har sat sig for at afspejle i deres stof. Hvad der findes inde bag træerne i de tropiske miljøer eller på Sjælland, ja, det er disse himmelske væsener, som igen for at anvende det stoflige begreb, på deres måde afmonterer det i konkret forstand. De er slet ikke af det stof, som stof gøres af, slet ikke materie, men den rene sfære, skønt man kan have begrundet mistanke om, at de luftige væsener for Nulle Øjgaard er højst nærværende. Hvad angår sfæren, luften vi indånder, alt livs forudsætning på denne klode, så er den, sfæren, luften, et kapitel for sig. Læg mærke til i billederne, at selv luften er der gjort rede for. Luften har i Nulle Øjgaards billeder sit eget stof, sit eget udtryk, sin egen klang, hvor det så end er billedet er blevet til. Og i luften bølger mystikken, om så det er østens eller bare bagsværs. Denne udstilling vil der kunne bidrage til at vække opmærksomhed om Nulle Øjgaards så enestående og originale billedverden. Der er utvivlsomt dem, der har svært ved at kapere genren. Ja, det ved man jo, der er. Hvor skal man nu også placere Nulle Øjgaard? Impressionistisk, jo vist. Det siger hun også selv noget om. Men så er der jo disse materialer. Hvor placerer man kludeklip i en evaluerings- og kanonfixeret nutid? Det skal jeg sige, hvor man placerer dem. I kunstens righoldige verden, hvor der i øvrigt kan være fløjtende hamrende ligegyldigt, hvor man pedantisk som en anden panettengryn med vold og magt, og for at tilfredsstille de uselvstændige vil placere det udøvede værk. Kunst er det er hvad det er, se selv efter. Et tredje hyppigt anvendt begreb i de kunstbeskrivende fag er nødvendighed. Slidt ned til skudsålerne er det ganske vist, men sandelig kan man bruge ordet om Nulle Øjgaard. Disse billeder vælter frem som en nødvendig fortælling om den verden, vi bebor, og hvis egne, hvad enten det er her eller der, eller i sfæren, Nulle Øjgaard har så veludviklet en sans for at udfinde, definere og beskrive med sine stoffer. Kan alt det Nulle Øjgaard har at byde på sammenfattes i få ord? Nej, det kan det jo ikke. Men måske Ejler Bille kan, med et af de fine korte digte fra samlingen Valmuernes Generalforsamling, Orfeus spiller for dyrene. Den tekst er i slægt med Nulle Øjgaard og hendes musikalsk rige værk. Orfeus spiller for dyrene. De står fredeligt sammen, løven og tigeren, ulven, oksen og lammet, og lytter betaget til Orfeus fløjtespil.